alle sammen. Ej, det er fordi, i dag laver vi en lidt anderledes video, hvor det er, at vi filmer en weekend med os. Så yeah. Der kommer måske også til at være nogle forskellige klip, hvor det er, at vi måske jeg måske filmer på min mobil, og hun filmer på sin scene, og så klipper vi det hele sammen. Ja, og der sker nemlig ret meget i den her weekend. Ja. Fordi at vi, og lige nu er vi på vej til dansk, skal senere i dag til Guldtuben. Ja, vi er på vej til dansk lige nu, og senere i dag skal vi til Guldtuben, som vi sagde. Men så i morgen, der skal vi ud og optage en musikvideo med TOX. Ja. Så det bliver også fedt, så I får det hele med. Ja. Godt. Vi er på vej ned til metroen nu, så vi ses. Na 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 na. Na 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 na. Ja. Metro. Hej allesammen. Lige nu har jeg lige været i bad og tørret mit hår, som I kan se. Og der går stadig lige en time eller to, før vi skal afsted til Guldtuben. Det bliver ret fedt. Og som sagt skal vi ned i Royal Arena, og den er kæmpe stor. Jeg elsker den. 4 sædepladser. Jeg gider ikke stå op. Så vi ses bare derhenne. Hej igen. Lige nu er status hos mig, at jeg har lige lektier. Og så har jeg faktisk lige været i bad og glæder mig hår, fået noget nyt tøj på. Og klokken er i hvert fald snart 6, så jeg skal faktisk lige om lidt til aftensmad. Og så mødes vi, eller mig og Kajsa, vi mødes klokken 7, for så tage til Guldtuben. Det vi skal have. Ja, okay, vi skal så have, hvad er det, kartoffelmos med noget kød ved siden af, og så noget sovs. Så, det er jo lækkert. Lige til at køre ud til Kajsa. Nu er vi kommet ind i metroen, hvis I kan høre os. Det larmer lidt. Det er meget. Ret meget. Glæder os! Lige nu er vi ved Royal Arena. Er vi Royal Arena nu? Og vi er sådan helt lykkelige. Ja. Det er sådan helt sådan... Kom her til tre. Wow! Ah! Og i hvert fald dernede i hullet. Vi er på vej derhjemme. Så vi snart ved indgangen. Ja. Ikke så langt, som den har været før. Vel, Kajsa? Nej. Åh, oh, nej. Nej, hallo. Jeg er på den anden side. Kommer på den anden side. Det der. Nu har vi lige fået sædepladser, så det er meget. Vi venter lige på, at vi kan købe en sodavand og en popcorn. Okay, jeg havde ikke regnet med det her. Det er ægte. Stop.
men det er lidt sådan 2015 det her. Jeg er ovenud latterligt lykkelig for at have vundet den her pris. Fordi, jeg prøver her, jeg er så heldig, at jeg har flere af dem her derhjemme, og den pynter det godt. Men det vigtigste for mig er at sætte endnu mere fokus på de her piger i Uganda og i Kenya og i resten af verden. Please immediately leave the area and go away from the building in good order. Ja, kommer vi ikke tilbage? Må jeg bede om deres opmærksomhed? Der er opstået en kritisk situation i bygningen. Vi beder dem derfor om, i god ro og orden, straks at forlade området og gå væk fra bygningen. May I have your attention? A critical situation has occurred. Status hos mig er lige nu er klokken 11, og jeg er næsten lige vågnet. Jeg har lige spist noget morgenmad. Jeg er virkelig træt efter i går. Guldtuben, det er jo ligesom aflyst på grund af en brandalarm, fordi nogle popcorn begyndte at brænde, så vi blev smidt ud. Men det blev ret sent, da vi kom hjem, så glæder jeg mig til musikvideo. Jeg har lige øvet dansen. Den er ikke så svær. Lidt mærkelig. Det er sådan noget jazz halløj eller sådan noget. Og jeg skal mødes med Melanie cirka 30 minutter. Så vi ses bare der. Hej. Inden at filme noget, og vi skal nok få det med, det hele. Ja, vi har nogle videoer, hvor vi filmer og scene. Muffin. Det er det er mega sjovt, mig og Kasse. Altså, vi fik sådan en chip. Altså, vi fik nogle chips sammen, ikke? Og så og vi skal bare sidde der, så vi bare sidder sådan og spise chips. Og altså, sige nogle ting om andre, sådan. Og så, det er ret normalt, men ja. Og så, det sidste skal så ligesom en musical, hvor vi alle sammen, vi skal op og så danse den sammen. Det er sagt, hvor alle sådan 20 mennesker står og danser den samme dans. Vi står for os. At filme det sjoveste ved, hvor vi skulle danse. Ja. Klassefest, og så vores forældre, de kom med sådan nogle konfettikanoner, man fik bare sådan et chok, man var sådan... Imens vi dansede, så kom det og skudde konfetti ud af dit rør. Og nu skal vi så filme sådan noget, hvor vi er i normal skole. Ja. Og vi er på den skole, hvor klassen bliver filmet. Ej, det er mega fedt. Ja. Ej, men det er en ret nødvendig skolegård, faktisk. Ja,